Hej, jeg hedder Herman, og jeg er projektleder hos Frederiksberg Forsyning. Jeg står her på hjørnet af Godthåbsvej og Nordre Fasanvej for at fortælle, at vi fra den 3. marts til den 27. juni skal renovere og nyanlægge vandledninger her på Godthåbsvej. Og når vi gør det, så skal vi arbejde her i krydset ved Nordre Fasanvej. Fra den 3. marts til den 9. maj, der renoverer og opgraderer vi vandledningen på strækningen Godthåbsvej 68-70. Og vi kommer i den periode til at indtage parkeringspladser fra Duevej til Ærøvej, så vi har plads til vores køretøjer, materiel og jordcontainer. Fra den 3. til den 19. marts, der spærrer vi Nordre Fasanvej for gennemkørsel her i krydset til Godthåbsvej, og biler og bustrafikken, bus 4A, bliver omdirigeret. Cyklister og gående kommer til at kunne passere. Fra den 12. maj til den 27. juni, der vil vi nyanlægge en vandledning på strækningen på Godthåbsvej 57-81. Guldborgvej og Lollandsvej bliver spærret for ind- og udkørsel til Godthåbsvej, fordi vi skal bruge området til materiel og jordcontainer. Begge vejene er ensrettet i dag, men det bliver ophævet, så beboerne stadigvæk kan komme frem og tilbage. P-pladserne på Godthåbsvej bliver inddraget til selve arbejdet. Vejbanen den bliver indsnævret, men trafikken kommer stadig til at kunne forløbe i begge retninger. Busstoppestedet her for 2A ved nummer 71 bliver nedlagt i perioden. I vil kunne opleve lidt støj og nogle kortvarige vandlukninger, men vi varsler med sms og opslag, når det sker. Vi arbejder for at fremtidssikre forsyningen, og hvis du har spørgsmål, kan du altid kontakte os på Frederiksberg Forsyning. Du kan også læse mere om, hvor vi arbejder, og hvorfor vi graver, og hvordan vi planlægger og prioriterer på frb-forsyning.dk.